Oh, vildt, hvad for noget tøj på i dag? Nej, det er bare også en merch, bro. Nå. I dag, der skal vi rate, lave en tierlist over danske popmusikere. Fordi sådan nogle tierlists, de er ret populære lige for tiden, og så tænkte vi, vi skal også lave en, hvis det er populært. Det ville være dumt ikke at gøre. Ja, og så er det også en god måde at trash andre musikere på. Præcis. Original content. Nå, jeg synes bare, vi skal starte. Jeg har ikke prøvet at lave en tierlist før, jo. Nej. Så tænker jeg bare, vi tager den fra venstre side. Ja, der er dagens eneste kvinde. Hvorfor er der egentlig ikke nogen kvinder på listen? Der er kun én kvinde på den her liste. Hvordan kan det være? Kvinder, de laver ikke bangers. Åbenbart. Men okay, hvis der sidder nogle kvinder derude, nogle damer, nogle piger, så lav nogle bangers. Det var bare lige en lille opfordring for mig. Skal vi starte med Medina? Altså, jeg synes jo, Medina, hun er dejlig. Hun er en smuk kvinde. Vilf, du skal ikke kun gå ud fra hendes udseende. Det er sexistisk. Nå ja. Hendes musik er godt. Altså, jeg synes, i gamle dage, der lavede hun bangers, for eksempel Kun For Mig, og så er der også det legendariske remix af Kun For Mig. Deadmau5 remixet. Gå ind og hør det. Det er faktisk en banger. Det er faktisk smash. Ja. Nå, hvad for en karakter giver vi hende? Hun er ikke S-tier på nogen måde. Hun er heller ikke A-tier. Men hun har lavet nogle klassikere. Hun har lavet nogle klassikere, men der er bare så meget lort imellem. Altså, hun skal også have lidt credit for at være... A eller B? Ja, B. Basim. Personligt synes jeg, at Basim har lavet de største popbangers i Danmark. I hvert fald nogle af dem. Nogle af dem. Altså sådan tilfældigt. Fucking god. Men så kommer ham der, Benny James, bare ødelægger det hele. Fuck, han irriterer mig. Hvorfor er han noget med? Det er kæmpe waste på en jail. Han er sgu da okay. Han er F-tier. Men han er ikke med på listen. Nå, Basim, han er meget dygtig. Han er nok den bedste sanger, vi har her på listen. Tror vi, du kan sige det? Altså, der er jo Chidi, bro. Okay, han er en af de bedste sanger. Altså bare fordi han har ikke haft, altså sådan, jeg synes han er virkelig god, men han har bare ikke haft den der mainstream. Nej, han har ikke haft den helt store. Men til gengæld så er han jo sådan, nej, vi er nødt til at give ham et B, fordi han er jo en fucking god sangskriver. Ja. Eftersom han skriver bros musik og en masse andet også. Ja. Nå, apropos bro. Ja, hvad tænker du om ham, jo? Altså, jeg synes... Han har jo lavet Paradise-sangen. Ja, og to år i streg. Det skal man have kæmpe credit for. Jeg synes bare, at hans sange minder rigtig meget om hinanden. Er de ret ens? Men vi har også nogle andre her på listen, der laver sange, der minder rimelig meget. Nej. Okay. Jeg kan huske, da Hvor Er Det Bro, den kom ud. Hmm. Det var et smash. Ja. Altså, det var en landeplay. Big time. Og det var sydpå virkelig også. Der har lige været et par gange, hvor den lige er smuttet. Ja. Hvor de var sådan lidt kedelige. Ja. Så han kan ikke være S-tier på nogen måde. Jeg tror sgu, vi er oppe på en A-tier. Jeg tror også. Selvom det er lidt kedeligt. Noget af det. Man kan kæft nogle bangers. Se, boys. Bangers. Instant S-tier fra min side, ja. Men altså... Og det er Pool. Dum sommer. Og Pool. Men Purple Light, Few Wolves Remix. Ja, den fucking bangers. Jamen prøv at høre, altså. Okay, sig mig fucking god. Pool er fucking god. Under 18 fucking god. Dum som mig fucking god. Ja, glem mig. Lidt hard agree. Lidt disagree på nogle af dem. Men de fleste af dem er rimelig gode. Og også bedre end Rihanna. Den er også fucking bangers. Mindst A, siger. Ja. Det er jo vores store idoler, ikke? Jamen, jeg tænker, vi giver dem i hvert fald A, siger. Skal de have en S? Nej, jeg tænker, de skal have A, bro. Ja, vi giver dem A. Kommer vi til den første S-tier i dag? Nicky J. Men er det ikke bare instant S? De har været så længe i gamet. De har lavet... Det eneste, de har lavet, det er klassikere. Udover de sidste to år. Ja, men det snakker vi ikke om de sidste hvis, to år. Hvis vi ser bort fra, at de har lavet... Hot sauce. Okay, dem her, ikke? De er lort. Ja, dem snakker vi ikke om. Ej, men det er en S-tier, Vilf. Ja. De er de største. Det er de. Ja, det er en S-tier. Dagens første S-tier. De kan spille festival de næste 10 år. Ja. Okay, nu kommer Casey igen. Altså, Søvnløs, skiv. Nå ja, Søvnløs. Åh, det var god. Altså, jeg vil næsten sige, at han er S-tier. Det er han nok. Hvem kan ikke synge med på alle de her sange? Prøv at se de her plays. Det er også helt smadret. Han ragger dem op. Skal vi give ham en S? Ja, fuck it. Casey er for S-tier. Ja. Ude af kontrol. Jeg synes, jeg kan virkelig ikke særlig godt lide Ude af kontrol. Altså, jeg kan huske, at jeg hørte det en gang. Ja, sådan lige da vi gik på efterskole. Det der 3x K. Ja. Det var fint nok. Det var grineren. De havde også den der musikvideo, hvor de løb rundt i det der hus, der var helt fucked. Ja. Men jeg synes, nogle af deres sange, de minder. Altså, sådan, det er det samme drop. Det er sådan det mest basic medbomb bounce noget af det. Men så lige pludselig, hvad var det her den anden måned, så droppede de den der sang, der var en helt anden genre. Fuck, den der var fucking sej. Og de havde sådan en musikvideo, hvor deres øjne de bare sådan var dæmoner og sådan fløj rundt. Det var faktisk det er sådan noget drum and bass-agtigt noget, det var fucking konge. Jeg synes, de skal have se, Vilf. Hvordan vil du give dem højere end se? Det er rigtigt nok. De er ikke, altså, de er jo ikke mere... Nej. Altså, de er ikke lige så dygtige som Basim, og de er ikke nær så ikoniske som Medina. Nej, men altså, der er mange sådan 16-årige, der dakker rundt til det der. Ja, men de er også idioter. Det er sådan nogen, der hører vores musik. Fucking idioter. Nå, Nu kommer Kian. Ja, Kian. Straight up legend. Er der plads til så mange S-tiers i dag, Vilf? Jeg ved det ikke. Men han er i hvert fald S. Oh. Ja, men han er i hvert fald... Næste. Gilly, han er fucking kongen. Hver gang han laver en sang, så ligger den nummer 1. Ja, det er helt smadret. Nej, I ved, hvordan det foregår. I ved, hvem han er. Skins, jeg har det sådan med Skins, at han lavede
jeg har en pige, yeah. Og fucking, det er en fucking legendarisk sang. Men så lige siden, så har det hele været sådan lidt semi, altså sådan, det har været fint nok. Ja, altså, der er ikke nogen, der bliver sådan decideret dårlig. Nej, der er ikke nogen, der er dårlig. Jeg kan faktisk bedst lide Spotlight, hans nyeste sang. Den synes Spotlight, den er faktisk god. Den kan jeg rigtig godt lide. Men om han er lige så ikonisk som Medina? Nej, det tror jeg heller ikke. Han er på ingen måde. Han er jo også han er ikke heroppe. Han har også haft ny i gamet, ikke? Ja. Ja, han er nok sammen. Jeg tror stadig, han kan lave en smash snart. Ja, jeg tror, der kommer en på et tidspunkt. Ja, skal vi ikke give ham C sammen ud af kontrol? Nå, endnu en S-tier. Ej, jeg må indrømme, jeg har hørt fucking meget Sivas. Det har jeg ikke. Det her, det er bare Sensei. Ja, fucking bare det er noget af det tætteste på, at vi kommer på sådan trap. Ja. I Danmark. Han har virkelig stivet den der autotune. Sidste timer, og den er også god. Det er ham, hvem er nu? Der er hans producer, det er ham der også med i de der talkshow, ja. Jeg ved så ikke, om det er Reza, der producerer det, men han er i hvert fald med i crewet. Jeg er ret sikker på, det stadig er Reza. Altså, det var ham, der lavede altså, derudad. Altså sidste timer, den var jo, det er jo et YouTube beat. Nå, ja. Jeg synes ikke, han skal A's, Vilf. Okay, A så. A. Hitmakers, eller ADHD, eller hvad kalder man dem? Fætter. Jamen, vi tager lige dem alle sammen med. Ja. Altså, jeg synes, de er fucking griner, fordi de har pranket dansk musik så mange gange. Ja. Med fætter og med brains og så videre. Det er også Jay, der har lavet alt Puls. Ja, og I, Puls. I kan se, alle hans guldplader, de sådan hænger om bagved. Han har racket op i sin tid. Ja. Fred, han er jo endnu en af de her X-Factor. Ja, han er jo faktisk med i X-Factor. Han er med i Wesley. Hvordan kan det være, at alle de sådan shamer X-Factor for sådan, der er ingen, der får succes i X-Factor? Og på listen her har vi allerede to. Og så har vi har City Boys, vi har Basim. Og vi har Frederik fra Hitmakers. Jamen, X-Factor, det er sgu et okay program, hvis I gerne vil blive store. Skal vi være med i X-Factor? Nej. Okay. De laver meget sådan virale sange, ikke? Ligesom os. Hmm. Men jeg føler heller ikke, vi på nogen måde op i den her liga, som mange af dem, der sidder der. Nej. Så det trækker også lidt ned, men man kan til gengæld sige, at de er ret dygtige producer og sangskrivere begge to. Så på den måde, så er de jo lidt på samme niveau med Basim. Ja. Ikke? Det var dem, der lavede Karl-Larm, jo. Ja, det var dem, der producerede Karl-Larm. Ja, er det en B, er vi ude i? Ja, det tænker jeg. Ja, vi tager en B til dem. Nå, Benal. Ja. Der er sikkert mange noget, der godt kan lide dem, men altså, der er sgu ikke nok autotune på, Vilf. Det er det. Altså, der er nogle gange, hvor jeg sådan, på nogle beats synes jeg, det er okay. Men de fleste gange, så er jeg bare sådan, okay, det er sådan noget 30 år, vi de hører. Ja, det er sådan noget voksenrap. Det er sådan noget voksenrap, sådan noget, du ved. Og de unge rappere, de kan fandme ikke finde ud af noget, fordi de bruger så meget autotune. Nu laver vi fandme bare noget rigtig rap. Ja. Altså, deres tekster er virkelig nok, men... Ja, de er bare sådan virkelig. Men altså, jeg kan bare ikke... Jeg kan ikke lide dem personligt. De kan heller ikke rigtig til på den her liste her. Jeg giver dig det. Vi synes bare, de er sjove. Eller som vi synes bare, de er wake. Så derfor tog vi dem med. Jeg hader, når de kommer på radioen. Ja, fuck det. Bun G. En stærk... Altså, han har et godt navn bag sig. Det har han virkelig. Og han ser godt ud. Ja, hold kæft, han er lækker. Har I set hans overkort, dreng? Massive. Han er jo egentlig kendt, egentlig. Ja, han er sgu nok B, er han ikke? Han, jeg har sgu aldrig rigtig hørt så meget på. Han er jo lidt sammen med Medina. Han er sådan en radiokunstner. Ja. Yeah. Meget. Ja, han er B. Pattefar. Pattesutte. Det er legendarisk, når han bare prankede hele Danmark med at lige pludselig at lave teknopæk. Og så er alt bare sådan, nej, vi vil bare gøre en her onke-nonke musik. Han så et marked, så der var ingen andre, der så. Ja, det er virkelig genialt. Jeg havde ikke lige forventet, at det ville blive så stort, men det gjorde det fandme bare. Hvem er det? Pizza bud fantastisk! Mmm, pepperoni pizza med drille. Ja, han er faktisk lidt en fucking legend. Jamen, A. Ja. Jamillion. Nå, 6ix9ine. Nej, Jamillion. Nå. Men hvad skete der for, at han lavede totalt bangers en gang? Og nu er det bare ikke sådan hjernet længere. Altså, jeg kan de fleste af hans sange uden ad. Ja, men du er også stor fan af Jamillion. Men, den der, jeg forstår ikke den her. Den er ring. Altså, Damer på lærer er jo en fucking klassiker. Hey, slem igen, fucking legendarisk sang, ikke? Åh, jeg er slem igen, Hedegaard remix. Også bare uden Hedegaard remix, også en banger. Sommer sindssyg, sommer sindssyg. Den er fucking enig. Og han havde jo også nogle legendariske cover, hvor han bare fucking sang sådan nogle pop-sange. Ja, det var fucking konge. Som kærlig. Prøv lige overveje en legendarisk cover på det album der. Det der? Ja. Han ligner sådan en Arthur-fyr, og så er sådan noget røg i baggrunden. Bare ja, det er bare 2009. Ja, fuck det. Det er så konge sådan noget. Jeg elsker han ikke at slette det. Det var ham og Blackie. Ja. Der var sådan lavet ned med det. Altså nok også rimelig meget credit for at være med ned med det, ikke? Ja. Der gik jo triple platin. Ja, som den første sang eller sådan noget. Ja. I lang tid. I hvert fald. Så altså, jeg vil sige, at han laver bangers. Ja. Men han laver også lidt nogle mærkelige ting. Ja. Så han kan ikke få S-tier. Nej, det kan han simpelthen ikke. Han kan ikke få S-tier. Ja, jeg ved det ikke, Giv. Den er svær, den her. Han skal, jeg synes, A eller B? Ja, han har været med ned med det. Han blev nødt til fag. Okay, vi giver ham af. Det var Sirlis, det her, drenge. Det var da egentlig... Så det er okay. I må gerne være meget enige. Det er for ligeglad med. Ja, fuck ja. Hvis der er nogle stavefejl i den her video, så er det med vilje. Vi er stadig ikke noget.